På mig, du skal ikke kigge på far, mand. Nå. Nej. Nå. Så er vi klar til at charmere. Det var fordi vi skulle prutte. Det var godt med en lille prut. En til. Ja. Hvad er det? Hvad er det, far han står med derovre? Ja. Så jeg lige tæppet lidt væk, så det kan sprælle. Har I set det? Det er min mor light. Ja. Hej. Hej, ven. Godmorgen. God aften. Du skal vågne, så du ikke sover hele natten, ikke? Eller fester hele natten. Ja. Du er snart klar til at spise. Ja. Ej, det var flot. Ja. Ja. Nå. Kan du se din lille ko? Hvad? Ligger der en lille ko der og kigger på dig? Gør der det? Gør der det? Og sprællebasse. Ja. Huh? Seems like he's hungry. Ja, det tror jeg også. Are you hungry, Axel? Skal vi spise snart? Skal mor gøre så klar? Skal mor godt sætte sig hen? Karate move. Yeah. There goes the patience. Yeah. Yeah. All set. Yep.